lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast and... Velkommen til den her daily vlog. Tak, som 30! Jeg har daily vlog i 36 dage! Hold kæft, det er vildt, man! Nå! Jeg snakker nok en... Så... Jeg skal ikke ind til byen i dag, tror jeg. Jeg vil sgu ikke præge, jeg skal lave præge. Det bliver lidt kedeligt. Så, jeg skal nok finde på noget. Jeg skal nok prøve at tage en græsmus. Jeg finder på noget at lave. Udstyr lige en frikvarter, så ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Jeg lægger den her æble med vand i fire. I ser den hver eneste daily vlog nu, indtil sommer. Den kommer til at lægge der en uge. Trolling and trying to catch me riding dirty.